nej. Det er meningen, at Jøvt er kommet så man kan købe den på computeren. På det, der hedder WIMP, blandt andet. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan finde ud af at købe sådan en Jøvt-plade på WIMP på computeren. Fordi jeg er jo både sur, gammel og fra Jylland. Og det vil sige, at jeg er en af dem, der er diskvalificeret i forhold til alt det moderne nye. Så du skal se, jeg starter med at åbne computer. Og så prøver jeg at gå ned og googler WIMP. Det er nemlig sådan, at min gamle mor oppe fra Savn, hun her i 2015, der skal hun jo til at være digital. I alt har man besluttet, og der skal sådan nogle IT-astronauter, der kommer og besøger hende, hedder de vist nok. Og jeg har sagt til hende, de kommer, og hun tror, de er rummænd. Og de skal ud til hende og hjælpe hende med at lære, hvad en computer er. Men nu efter far, han døde sidste sommer, det var altid ham, der sørger for alt sådan noget med at tænde fjernsyn og den slags. Så de ting, de bliver ikke gjort mere. Blandt andet også at skifte batteri i ringeapparatet, fordi det var alt sammen noget, der sorterer under hans jurisdiktion. Så jeg har tænkt mig, at jeg vil købe Jøvt på WIMP, hvis jeg kan finde ud af det. Så nu er jeg gået ind her og har googlet WIMP. Og så kan jeg se, først så er der en annonce her fra WIMP. Nedenunder står der WIMP, ubegrænset adgang til mange millioner sange, når som, ... Så står det her, så kan jeg se, og jeg har altså ikke prøvet det før nu, og det skal nok fuck op. Men så står der, download WIMP for adgang til mere end 23 millioner blab. Og over i den anden side af det her, der står der, få WIMP. Allerede der er en mand som mig jo sat fuldstændig skakmat for, ja, opret en WIMP-profil nu. En profil. Ja, så en har jeg været kendt for at have, siden jeg ikke var ret gammel og begyndte at udvikle min næseprofil. Det er den her, og jeg mener, det må være profil nok til mig. Jeg brugte den på den første blad. Om WIMP hjælp. Hjælp, det er altid godt. Få WIMP, download WIMP. Hvad vil man helst igen? Vil jeg download WIMP, eller vil jeg få WIMP? Og så vil jeg sige, ja, ny bruger. Der tror jeg nemlig, smart som jeg var, at jeg sprang nogle led over. Jeg tror, jeg trykker på få WIMP free. Er WIMP er en tøslein. Der er et billede af mig. Navn og offentligt tilgængelige oplysninger. Aha, de kender mig allerede. Udmærket. Jeg inviterer. Nuværende placering. Jeg sidder hos gæst i Aalborg, i hans stue, i hans dejlige lejlighed her, og det er snevejr uden, eller det har lige været snevejr udenfor. Hvis det er det, de mener med nuværende placering. Du er netop blevet tilmeldt WIMP via din Facebook-konto. Hvis det ikke var meningen, kan du gøre det om. Nedenfor kan du gøre det om. Det er meget gammeldags dansk. Gør det om. Jeg vil gerne gøre det om. Nej, jeg fortsætter. Anmeld misbrug. Det er det, jeg har af problem med mange af de her smart nye udtryk, som man jo er en gammel sur jysk idiot, hvis man ikke forstår. Det er alle de her computerrelative udtryk. Det er, i min dagligdag, der arbejder jeg med sprog. Sprog er min værktøjskasse. Og altså ord som hashtag og likes og unlike og Twitter og den slags ord, det er sådan lidt nogle ord med en lidt tvivlsom seksuel observans, efter min mening. Det er ord, som er nogle tynde, dårlige ord. End user agreement. You must agree to the WIMP end user agreement. Og det kunne faktisk være sjovt i den forbindelse, hvis nu for eksempel skattevæsenet, når de indkaldte ind til torskekilde, skulle komme med deres indsigelser til en selvangivelse på vers, eller hvis bankrådgiveren en gang om året i en bestemt uge, der besluttede man, at bankrådgiveren de skulle synge deres lånetilbud til folk. Så kunne man nemlig i den ene uge have en verden, hvor det var poesiens og de her ord, som vi bruger, som er de gældende. Betingelser og bla bla bla, ned i bunden, vilkår. Godt. Jeg anmelder snart misbrug. Nå, det virker ikke. Jeg havner i en catch-22.
Der er ikke noget rafle om her. Det kan vi se. Jeg er netop tilmeldt Wimp via min Facebook-konto. Godt, så tror jeg bare på Wimp. Because music matters. Okay. Ja. Jeg vil ikke læse om, jeg vil bare have det. Lav en Wimp-profil nu. Lurer mig, om ikke snart kommer tilbage til det samme. Ganske rigtigt. Ja. Det er fantastisk. Og så tilmelder jeg mig. Og siger fortsæt. Indtil videre kan jeg sige, det her kan jeg ikke få til at fungere. Hvad med den der placering? Ja, hvad skal jeg sige, gæst? Er det Frederikshavn Tisøhold, så ligger vi desværre kun nummer 4 lige nu. Jesus fucking Christ. Nej, det synes jeg ikke, der er nogen fremtid i det her. Jeg tror, vi går tilbage og siger... Der ja, godt. Vi tilmelder os. Efter prøveperioden kan du selv starte en Wimp hi-fi abonnement, hvis du ønsker det. Ja, det kommer del en med det andet på, om det virker. Godt. Download now. This will take a while. Hen på foråret vil din computer være færdig med 7 sekunder tilbage. Aha. Jeg har fået noget mere nu. Det er en hund. Try it. Buy it. Så har vi svine. Jeg skal installere den også. Min adgangskode. Til hvad? Igen, dårligt. Skriv din adgangskode. Er det den til en dankort, eller er det den til... Jeg har også en cykellås. Jeg har bare ingen cykel. En Storling. Den accepterer den, men sanden. Jeg skriver bare gæst. Det må man jo heller lige klippe ud. Nej, jeg elsker at dele goder med folk. Kom så bus, kør nu. Ja, det er ikke min kernekompetence det her, men en trombone. Men godt, jeg må starte forfra. Mobilnummer. Jeg leder efter Wimp, jeg leder efter en kiks. Mobilnummer. Ja, men igen, ikke også? Altså, eksisterende password, nyt password, bekræft nyt password. Ja. Hvad synes I, Wimp, vi skal gøre ved det her? Hvordan får mor musik? Der opstod en fejl. Jamen, det er jo længe siden den fejl. Er den ikke tilgivet? Mobilnummer. Velkommen til Wimp. Wimp har ringe. Ja, fedt. Okay, koden er, og nu skal den ikke sige til mig, at passwordet skal bestå af 16 bogstaver, 4 hieroglyffer, 2 pund mel og 16 tal. Jeg vælger. Godt. Ja. Ja. Der er ikke kommet noget Wimp, selvom de siger, at jeg lige har fået Wimp. Mobilnummer. Er du klar, gæst? Det virker, gæst. Okay, man. Det er fedt. Det lyder ikke ret godt. Er det på grund af dig eller mig, eller er det på grund af... Men det er meget fedt, man kan se alt det musik, der findes i hele verden. Tag lige at se, der sidder Wimp. Det kunne jeg sagtens nu. Jeg har brugt 4-5 forsøg. Det er fuldbragt. Jeg har Wimp. Jeg kan gå ind på Wimp, hvis jeg synes. Men synes jeg, gæst. Kører med min mor ud af Hjørringvej, forsigtigt gennem mange slags sne. Gammel sne, der tynger de alvorsfulde grænder, og ny sne, der fyrer over bækmøjen marker og lægger sig på tværs af Hjørringvej.
Mor er i skinjak og i hu med kvast. Jeg borer neglen ind i rattet og forsøger at holde fast.